et at være i ly for regnen, bogstaveligt talt, men det er også at være i ly for en omverden, hvor der foregår rigtig mange voldsomme ting. Så for mig bliver det mit håb og mit ønske om noget mere positivt, og det er der mange af værkerne, der er, også selvom de har facetter af noget, som er voldsomt, så er der en farveholdning, som går igen, som er lidt mere let og drømmende.